Alle snakker om klassen. Tobias kommer til at kigge i Martines telefon og finder ud af, at hun har mistet sin mor. Hvad laver du? Hvad skal han gøre? Tobias har kigget i Martines telefon. Han ved ikke, hvad han skal gøre. Han fortæller hende, at han er ked af det. Ja. Og siger, at han gerne vil være her for hende. Ja. Som en ven. Jeg synes, Tobias skal gøre det og sige til Martine, at han har set det, så hun kan få det at vide. Og så kan hun sige tilbage, at han ikke må sige det. Fordi det er jo en hemmelighed, så det er ikke noget, man skal sige videre. Fordi ellers så bliver hun jo sur. Hvis hun så opdager det, så bliver hun sur på ham. Så i stedet for, at hun bliver sur på ham, kan han jo bare sige det i stedet for. Jeg synes, at Tobias han skal tale med læreren om det, og så kunne de tre finde ud af det sammen. Jeg synes egentlig bare, at han skulle sådan, prøve at være lidt hjælpsom mod hende, men heller ikke alt for meget, for ellers kunne det være, at hun sådan blev mistænksom. Men alligevel også holde det hemmeligt, for ellers kunne det være, at hun blev sur på ham.